Hi, mit navn Dennis Vareide. Dit mig. Jeg bulfet I 1934. Jeg har en lillebror han heter Ruben. Jeg har mange hobbyer. Baiting, bitch. Polonology, jeg gik på folk high school. Dama jeg den pussy boy in her som har navnet Preben. I see him fishing, but he ain't catching no bitch. Nya jeg kendis. Buy this from me pussy s boy s looking s broke s boy. Tack for Meg.